Der var skybrud et par dage siden, og det var helt forfærdeligt. Der var 115 mm i løbet af bare 3 timer. Der var en masse vand. Hele gaden var under vand. Og Mette og Sørens hus, det gik ind i kælderen, og alt var ødelagt. Fotoalbums og børnenes gamle ting, alt var ødelagt. Godt nok har de forsikringen, men de kan jo ikke erstatte de personlige ting. Det var rigtig træls. Huset trænger til en omgang maling. Jeg fandt ud af, at det er 100 dyrt, og det har vi ikke råd til. Jeg har tænkt mig at spørge Thomas om et lån. Han har lige e-mailet mig, at de har fået et nyt barn, så jeg ved det ikke. Emma har ikke kontaktet mig overhovedet siden dengang. Har du slået dig? Værsgo. Da min datter var på din alder, så blev hun altid glad for blomster. Hvor er din datter nu? Ja, det er længe siden, jeg har set hende. Nå, op igen. Ja, undskyld afbrydelsen. Der var en lille pige, der faldt på sit løbehjul. Hun lignede vores lille Emma. Jeg håber, Emma snart besøger mig igen. Jeg savner dig.